Ja, så kommer de sådan ind og ødelægger det hele. Vil du sige noget om den der Doom-anmeldelse, eller hvad? Nej, det kan være, at vi kan lave noget skægt i et eller andet format. Jeg kan skrive et læserbrev. Vi kan læse op. Så behøver vi ikke at tage det. Det kunne faktisk være fedt, fordi jeg tror alligevel mig og Emil, vi samler alligevel op på de der nye numre, der er på et tidspunkt. Ja. Så det kunne være. Det kunne være. Like drowning in the Nile, I break my feet on the pathway to forgiveness. I break my feet on the beauty of your stairs, and every step I try to. Ja, men vi ruller. Det er godt. Yes, goddag og velkommen til hele spektret endnu en gang, episode 3. Den her gang så kommer jeg tilbage på et løfte, jeg lavede i episode 1, hvor jeg sluttede af med at love, at Søren Friis, han ville komme. Det blev så på i stedet for. Fordi Søren Friis, han har en travl kalender. Men i dag, så er Søren Friis her faktisk. Kan du sige goddag til lytterne, Søren? Ja, goddag, lytter. Det var jo godt, at Nicolaj, han kunne holde sit løfte. Ja. Ja, det tænker jeg. Det øger min troværdighed en lille smule i hvert fald. Så det er sgu altid noget. Vi har faktisk et spændende program foran os i dag. Vi skal jo snakke om Radiohead. Mm. Det er fordi, det er 2017 i år. Og sidste år, der var det... Eller, i 97, der udgav Radiohead jo pladen OK Computer, ja, som jo selvfølgelig har, så må den have 20 års jubilæum. Ja. Det er stærkt regnet. Ja. Den har 20 års jubilæum, og de har udgivet sådan en lækker sag med en masse outtakes fra indspilningsprocessen også med. Det er rigtigt. Og en masse lige, at vi præsenterer den lige senere. Men den skal vi snakke om. Lige lidt generelt om podcasten her. Jeg vil lige gøre lidt status. Altså, vi havde jo på i studiet sidst, og i dag der har vi Søren Friis i studiet, og det allerførste afsnit, der havde vi Emil med i studiet, og det er så de tre, jeg sådan vil kalde venner af podcasten. Tak. Et koncept, jeg introducerer nu her. Ikke verdens mest originale koncept, men altså, det er sådan tre gutter, som jeg håber, der vil sådan lidt på skift, sådan hoppe ind en gang imellem og være medværter og sådan noget. Det synes jeg jo er super, super spændende. Så det er ligesom sådan etableret. Så vi præsenterer dem sådan hver, kan man sige, i de tre første episoder. Det er jo så smukt, som det kan være. Vi er lige kommet på iTunes, og vi tjekkede lige på Søren Friis' smartphone, som er en Android, at vi også er på Android platformen, i hvert fald i et vist udstrækning. Vi skulle gerne kunne findes på Google Play også, går jeg ud fra. Nu er jeg ikke mester ud i at finde ud af, hvordan man gør sin podcast tilgængelig på diverse steder, hvor folk lige nu hører det. Men vi skulle gerne være der. Så man behøver ikke nødvendigvis lytte til os på YouTube. Der er også andre muligheder. Og det tænker jeg, at folk de synes, der er fedt. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Har du set nogle gode serier for nylig? Jamen, jeg synes, at, altså jeg er jo en situation, hvor jeg har haft rig lejlighed til at se en masse gode serier inden for det sidste år, eller halvanden, hvor jeg har haft en lille dreng derhjemme. Ja. Det er snart et år, og...
Og det er jo svært at lige sige, hvor man skal begynde der. Jeg ved ikke, om du har noget i tankerne. Er vi over i noget Netflix? Eller, ja, for eksempel. Altså sådan ud over det helt standard gængse, hvad der nu er kommet nyt, så er der jo for eksempel en ny Star Trek-serie, som vi lige vendte kort, som ja, jeg glæder mig til. Ja, den har faktisk ikke forsøgt. Den kom i går eller i forgårs på det her tidspunkt, hvor vi optager. Så der har jeg lige været ved at tjekke et par afsnit, og så glæder mig til, at der kommer nogle flere. Og det er så det sidste, vil jeg sige, som jeg har været i gang med. Helt sikkert. Jamen altså, for mit vedkommende, så er jeg lige gået i gang med en serie, der hedder American Vandal. Har du hørt om den? Kun af navn. Okay, den er sådan okay spændende. Jeg har set de to første afsnit, og så faldt jeg i søvn. Og så min kæreste Isabella, hun så den så færdig. Men jeg har tænkt mig at se den færdig. Jeg synes, den er okay spændende. Det er sådan en mockumentary. Komedie. Okay. Er i hvert fald mit indtryk af den indtil videre. Jeg er personligt, så elsker jeg mockumentaries. Snakker vi sådan i den der The Office-agtige genre? Eller? Nej, mere realistisk mockumentary, okay, hvis man kan sige det. Den følger en sag, en fiktiv sag på en high school, hvor der er en elev, der har tegnet pikke på en masse biler. Og så er der en, der så ligesom har fået skylden for det. En, okay, der sådan lidt af den sådan... Ja. Det sorte får på den der high school. Ja. Og så er der en anden elev, som der, hvad hedder det, styrer tv-programmet og radioprogrammet på den der high school, der så prøver at nå til bunds i sagen. Så det lyder meget som en klar spoof på sådan nogle ting som Serial og sådan nogle krimi, lige præcis. The Keepers, real crime ting. True crime ting, ja. Ja, ja. Serial og, hvad hedder det, The Jinx og sådan nogle ting. Fedt. Jamen, det lyder som en... Så det er sådan en lidt sådan... en god idé. Ja, for at tage pis på det, ikke? Og det synes jeg sgu er meget sjovt. Og så ser jeg den der hedder Twin Peaks Returns. Den der Twin Peaks Returns. Den er super fed. Jeg er pt. I afsnit 8, og jeg vil ikke spoil noget, men hvad hedder det... Ja, my mind got fucked. Jeg kan sige helt uden at det er planlagt, at det var også der, jeg er kommet til. Og så afsnit 8, så er det lidt svært at vide, hvordan man skal komme videre derfra. med serien og med sit liv generelt. Ja, med sit liv generelt, ja. Puh, ja. Den er altså... Så det bliver svært, men der ligger vel en håndfuld eller flere afsnit, som jeg stadigvæk mangler at ja, altså, hvad hedder det, rygtet i vandrørene, skud til Karim, siger jo, at hvad hedder det, afslutningen er i hvert fald er værd at se. De to sidste afsnit har jeg hørt. Ja. Ja, og så har jeg faktisk lige set den der Sherlock-serie færdig. Den er jeg først lige blevet færdig med nu. Den er fantastisk i øvrigt. Der var lige lidt i slutningen, jeg var lidt irriteret over, hvor de faktisk går lidt væk fra bøgerne. Ja. Nu er jeg ret stor fan af Sherlock Holmes-universet, faktisk. Ja. Det synes jeg er rigtig fedt, men altså... Den synes jeg var fed, fordi det var sådan lidt... det, der var problemet i de der Guy Ritchie-film, kan du huske dem med Robert Downey Jr. Ja. Og Jude Law? Det synes jeg lidt, at hvad hedder det, Sherlock Holmes og Jude Law, de var lidt for cool, eller du ved, de var sådan lidt for... Et overblik over det hele. Og, ja, ja. Der kan man sige, at Martin Freeman og Benedict Cumberbatch, ikke, altså kendt fra Hobbiten som Bilbo Baggins og Smaug, de var meget mere sådan kiksede og de har i hvert fald sjove og sådan uncool på en eller anden måde, og det kunne jeg rigtig godt lide. De har en god dynamik, hvor de ikke sådan helt er med på, hvad de laver, sådan hver andre, ja, hvad man kan sige, og det synes jeg også har været. Den er meget mere sådan, hvad kan man sige? Den er jo sat i en moderne tid, det er sådan lidt en kamel og slue, men den er, altså, hvor det der Guy Ritchies steampunk-univers måske er sådan lidt mere appellerende eller sådan noget. Sådan på papiret i hvert fald, men jeg synes alligevel sådan karaktermæssigt, at de er meget tættere på Conan Doyles bøger der, ja, i den nye. Så den kan jeg godt lide, bortset fra den sidste sæson, hvor jeg synes tingene, de tog lidt overhånd i forhold til, at de selv havde fundet på nogle ting, der ikke er i bøgerne. Okay. Det var jeg ikke så stor fan af. Nej, men det skal jo også nævnes. Så. Ja. Ja. Hvad hedder det? Den næste film, jeg skal ind og se, Søren, det kan være, at du også vil snakke med på den. Det er den nye Blade Runner-film. Ja. Det skal jeg bestemt. Ja. Ja. Er du også interesseret i den? Ja, det vil jeg sige i meget, meget høj grad. Det virker som et rigtig spændende projekt. Jeg tror faktisk, nu så jeg lige, at der var begyndt at tikke nogle anmeldelser ind i dag, så jeg ved ikke...
det er jo ikke alle, der går op i at læse så mange anmeldelser. Nej, nej. Det gør jeg nu heller ikke selv altid, men det så, så meget lovende ud. Det er jo nok mest noget, man er nysgerrig omkring, fordi det er sådan et projekt, der kan gå i begge retninger. Man tænker, at det kan blive en rigtig fed film, eller det kan blive et super flop, hvis det bliver drejet forkert. Ja, ja. Så det synes jeg ser rigtig spændende ud. Det ser spændende ud. Ja. Og Harrison Ford, han er jo vild med at dø i alle sine store franchises i øjeblikket. Så, det er selvfølgelig rigtigt. Og så tror du, han dør i den nye Blade Runner? Han er også ved at nå en alder. Nu skal man jo ikke afsløre for meget om Blade Runner, men man kunne jo næsten være fristet til at sige, at det kunne sagtens være naturlig også, at han faldt om i sin film. Men måske ikke lige i den sammenhæng. Der er jo nogle ting omkring hans karakter, der har været diskuteret i mange år, hvordan man sådan skal tolke den person, han spiller der. Please elaborate. Vi må godt spoil lidt om. Jamen altså, person eller ikke person, så har man jo ikke sagt for meget. Og det kan jo godt være, der sker noget der i den nye film, hvor man kommer lidt mere ind i det. Har du læst bogen? Den der med androids og electric sheep? Nej, Do androids dream of electric sheep? Ja, nej, den har jeg ikke, den har jeg ikke læst. Det er kun filmsiden, jeg har været med der. Okay. Ja, men det har jeg altid været meget imponeret over, hvordan de sådan ligesom har kunne få en god film ud af den, fordi bogen, den er også god nok, synes jeg. Men at lave sådan en klassiker på baggrund af den bog, det synes jeg alligevel er imponeret. Det er ikke en af de tungere sager. Det er ikke en af Philip K. Dick's bedste bøger, synes jeg. Altså sådan, og det er fandme langt ude, det der med de der, altså de der elektriske får, rent faktisk spiller jo en stor rolle i bogen. Det er de så klippet væk fra filmen. Er vi i sådan noget drømmeunivers? Jamen, jeg synes, det er sådan lidt... Jeg synes, universet er sådan lidt mere Total Recall. Jeg kan huske, at der var en diskussion om en scene, som der er jo flere forskellige udgaver af den oprindelige Blade Runner-film, hvor en af dem er der... Det er vist et director's cut, hvor der er inkluderet en scene af Deckard, der drømmer om noget med nogle enhjørning og noget meget trippet. Okay. Og det, den er vist ikke med i den sådan officielle oprindelige udgave. Så der er et eller andet igen der med figuren og hvad det er han tænker, hvad der foregår i hans hoved og sådan noget, som er lidt forskelligt i de der forskellige udgaver af filmen. Nu har jeg selvfølgelig heller ikke set filmen i biografen, men jeg har også hørt, at der er mange, der siger, at den originale version af filmen, den der var i biografen til at starte med, at der var der sådan en voice-over over, der forklarede sådan ting i handlingen. Det er rigtigt, det kan jeg godt huske, at der var den der diskussion, at Ridley Scott, som instruerede, han mente nu, det gør man vel som instruktør normalt, at det var selvforklarende, sådan, hvad der var i plottet, og der har været noget med studiet, der mente, at det krævede sådan en voice-over for at ligesom se ham med i, hvad det var. Ja. Jeg har aldrig set den med den der voice-over på, jeg har egentlig altid set director's cut af den. Ja, men igen, jeg tror, der er to eller tre forskellige udgaver. Jeg tror heller ikke, jeg har set med voiceover, men jeg har set uden voiceover, og helt klart også uden den der enhjørningsscene, for det vil jeg kunne huske. Jeg kan bare huske, at jeg har set nogle tale om, at der var et der forsvar. Yes. Jeg skal ind og se den her den 5., og det glæder mig rigtig, rigtig meget på. Hvad er dit forhold til Radiohead? Jamen altså, det var jo noget, vi kom ind på, fordi det er noget, jeg har genlyttet lidt for nylig, vil jeg sige, i forbindelse med, at der er kommet den her nye udgave af OK Computer. Og jeg vil også sige, at mit forhold til Radiohead er nok også noget, der går cirka 20 år tilbage til lidt tid efter det her album, det kom ud. Og det var noget, der var en masse buzz omkring i den... hvad skal man sige, de cirkler, jeg bevægede mig i, uden at det skal lyde for sådan mystisk. Ja. Men det var en stor ting dengang, det album, og det har det jo sådan set også været sidenhen, selvom det er noget, man lægger lidt på hylden. Ja.
Det er ikke noget, jeg har lyttet til nonstop de sidste 20 år, men jeg vil men sige altså, meget... Men altså, du er jo kæmpe Radiohead-fan. Det er jeg stadigvæk, vil jeg sige. Ja. Og jeg fulgte meget godt med sådan i deres udvikling på den måde, at der er mange af de nye plader, som jeg egentlig lytter mere til i dag, og synes er rigtig fed. Men OK Computer er jo nok der, hvor de sådan har fanget manges opmærksomhed, og da det album det udkom, der er det jo blevet udråbt til en moderne klassiker ret hurtigt. Og, enig. Det er jo sådan et stempel, som man kan snakke om. Ikke? Det er jo nok noget, der får mange til at sige, at det er måske ikke lige noget for mig, og andre til at sige, det her det er noget, jeg bliver nødt til at lige at tjekke ud. Og der var jeg jo så i den lejr, hvor de fingede i hvert fald, og der synes jeg, det var store sager. Ja. Det var det. Og det er jo rigtigt, altså det er jo helt enig i, altså det er jo en, det er jo det, man kalder en rockklassiker. Det er jo sådan et stempel, som man også godt nogle gange kan føle lidt, giver sådan en, et, altså det der med at sætte ting ind i en kanon og sådan noget, det er jo sgu lidt svært at sige, om man sådan, jeg vil ikke sige om OK Computer eller noget album generelt, det her det er noget, du skal lytte til, ellers er du et dårligt menneske, og okay. Du er ikke en, jeg vil snakke med, hvis du ikke, okay. Hvis du ikke dyrker det her. Men subjektivt og personligt, og sådan ved jeg da, at jeg havde mange kammerater på det tidspunkt, der også var helt pjattet med det, bestemt. Og det kom jo nok i en periode, ikke... Det er jo ikke kun folk, der var i min aldersklasse, vil jeg sige, der dyrkede det. Jeg var nok en 15-16, da det album det kom. Okay. Det tror jeg var en god alder til det, men det ligger jo også i en periode, kan man sige, hvor der var en masse af de der store rockagtige plader, der sådan, og bands, der man ligesom fik øje på i mainstream, vil jeg sige, der i midt og slut 90'erne. Ja. Altså, jeg kan godt huske, det kommer jo på en periode, ikke? Altså, det snakkede vi også om lige inden, ikke? Altså, hvor der er noget, der hedder Britpop. Det er der. Og der er en stor opmærksomhed på de her engelske bands, ikke? De har meget, musik fra England har meget momentum på det her tidspunkt. Det skifter lidt, altså, men især også i USA og især i Danmark, ikke? Det er faktisk det, jeg tænker på, ikke? At det kommer lidt i enden af den der Britpop-bølge, hvor der ligesom er den her håndfuld af britiske bands, der bliver rigtig store i også på den anden side af Atlanten for første gang siden 60'erne, eller så snakker man måske om sådan en ny britisk invasion. Ja, eller, klart, eller klart. Og der er det jo måske på en måde oplagt at koble dem sammen med Oasis og Blur og Pulp og sådan nogle, hvor man kan snakke om i hvert fald, at de har haft en sådan kommerciel gennemslagskraft, mange af de her bands. Men musikalsk, som vi også lige kort var inde på, inden vi begyndte at optage, så er der jo en stor spændvidde der alligevel. Ja, ja. At det ikke nødvendigvis er oplagt at karakterisere dem som del af samme sådan genre eller bevægelse på den måde. Nej, det er rigtigt. Altså, det er rigtigt. Altså, som jeg ser, der er nogle sådan forskelle, som jeg ser, der er ret tydeligt. Blandt andet, at Radiohead, de kommer fra en indflydelse med grunge. Ja, der er noget grunge. Fra det, specielt det der, deres første single. Deres første single er jo Creep. Det kender mange lytter af den her podcast nok godt. Og så kommer albumet, der hedder Pablo Honey. Ja. Hvor der er lidt af den der sådan grunge-indflydelse. Altså, hvor de i hvert fald er et andet band end det, man hører på OK Computer. Og så tænker jeg dem også sådan ind i sådan, altså hvis man tager i modsætning til Pulp og Blur og Oasis, ikke? Altså der er det sådan nogle gutter, der ikke, så jeg vil ikke sige, at de ikke tager sig selv seriøst, men altså der er sådan en anden seriøsitet over Radiohead og sådan en ikke-ironisk tilgang til musikken. Men det er rigtigt. Sådan, som der gør dem sådan meget, hvad kan man sige, meget anderledes end de andre. Det er jo nok noget, der appellerer til nogle, og andre kan mere lige en lidt mere uselvhøjtidelig eller en lidt sådan løsere tilgang til det at spille rockmusik, og det tror jeg da også er noget, der har gjort Radiohead til sådan et meget, hvad skal man sige, divisive, eller det er et band, der har delt vandene nogle gange, hvor nogen nok fandt den der Oasis lyd mere appellerende på en eller anden måde, ikke? Hvor det sådan er lidt mere råt og lidt mere sådan uøvet og
Nogle gange så er der nogle guitar-soloer, der fortsætter i et par minutter, uden at man rigtig ved, hvor det lige er på vej. Det er rigtigt. Det er ikke sådan en jam-band, men et løsere måde at spille rockmusik på, der ikke er sådan så stramt og kontrolleret. Helt sikkert. I bought myself a songbird yesterday. I placed him on my hand, but he just flew away. He circled round the room and landed on my lap. Then settled on my head and he had a crap. I think he's got a sore throat cause he just squawks. Der er sådan lidt forskellige sådan inden for den der, ja, kan man sige, ikke? Altså, der, vi har den der sådan pulp og hvad hedder de, blø, ikke sådan en lidt sådan, hvad kan man sige, sådan lidt tegneserieagtigt, lidt sådan stiliseret, man tager ikke sig selv alt for seriøst, og man er sådan lidt pastisagtig i forhold til nogle genre, så har vi måske det der Oasis, og hvad er det nu, de hedder? Hvorfor kan jeg ikke huske? Stone Roses. Ja. For den sags skyld, som er sådan de to bands fra Manchester, ikke? Men som er sådan rockstars, altså som er sådan rockstars, og lever det der, liv på kanten. Det er jo også meget en del af det, ikke? At man lægger de der image-ting op i de der forskellige bands. Der var jo det der med sådan en salgskrig på en eller anden måde, som det var de engelske musikblade, der kørte op mellem Oasis og Blur, som skulle, opskrues dengang, og så var det jo noget med, at de begge to havde nogle forskellige sådan rockstjerne nykker i hver sin lejr, ikke? Så kunne de der sladderblade og musikblade også sådan følge lidt med i, hvad der skete der. Og Radiohead var jo nok altid sådan et lidt mere kedeligt og ned på jorden. Radiohead er jo lidt imellem de ting. Det er jo også det, jeg prøver den pointe, jeg prøver at skære ud. Fordi Radiohead er jo lidt mere sådan et hvad kan man sige, no gimmicks band. Ikke altså sådan et... Og der minder de jo om Pink Floyd på det område, ikke? Altså sådan et band, som ikke gider give nogen, noget af deres personlighed rigtigt. De lærer musikken tale. Ja. Forstået på den måde, at de ikke går ud og laver en masse stunts. Ja. På det her tidspunkt i hvert fald. Det er i hvert fald det, de er på vej over i, der hvor de laver Okay Computer og sådan noget. Jamen jeg tror også, hvis jeg tænker det sådan lidt i de der kommercielle rammer, ikke? Hvordan blev de sådan markedsført det der, og det var Oasis var der selvfølgelig der med Gallagher-brødrene, der tæskede hinanden og drak, og hvad de nu, hvad man nu ellers finder på, sådan de sædvanlige sådan rockstjerne ting, og Blur, de var lidt mere sådan et kunstnere drenge, der sådan havde lidt mere større prætentioner om at lave sådan noget lidt mere, ikke forfinet, men sådan noget lidt, det ved jeg ikke, skævt eller skægt musik på en eller anden måde. Og Radiohead blev jo måske mere puttet i den der kasse, som at de var et ultra seriøst, og de var, de havde ikke rigtig de der nykker, men på den anden side, så var det sådan et meget trist eller sørgeligt band. De smilede ikke så meget på deres pressefotos og alt det der. Det var der jo mange, der gik op i dengang, at sådan, så kunne man blive lidt sur over det, men så var det også sådan en del af deres image på en eller anden måde. Ja, de krydsede jo ikke over, altså de krydsede ikke på samme måde over til mainstream, fordi de, altså jeg kan huske dengang jeg var ung, ikke? Altså så kunne man købe mixblade, og så var der plakater med Blur og Oasis i det, ikke? Altså jeg ved sgu ikke, om der er en Radiohead-plakat. Det kan det tror jeg, der har været. Jeg tror ikke, det har været kønt. Jeg kan huske noget med... Men de havde ikke den samme gennemslagskraft på den måde. De havde jo sådan lidt den der, men den på der risiko, måde, ikke? Der var før vi snakker alt det her med Okay Computer, tilbage til Creep, hvor de jo lidt blev puttet i den der kategori som sådan One Hit Wonder Band, der også forventes, at de tog rundt og spillede til sådan noget MTV Beach House og sådan noget, og stod optrådt med deres ting. Sådan noget, rigtig, sådan noget rigtig malplaceret noget. Ja, ja. Men her, når vi snakker Okay Computer, så er vi jo inde i en periode, ikke, hvor de ligesom har taget lidt mere kontrol tilbage over deres egen udtryk. Og der er vi både gået lidt væk fra det der grunge'et, og også lidt væk fra det her med at være på forsiden af musikbladene på en eller anden måde. Det kom de så måske lidt ufrivilligt igen på grund af den plade og på grund af den succes, som den havde. Og så kan man jo så kort fortalt sige, at resten af deres karriere op til nu måske har været en eller anden reaktion mod det der med at være på forsiden af musikbladene. Ligesom ligegyldigt hvad man gør, så havner man der, hvis man laver noget, der er nok folk, der dyrker og får øjnene op for. Helt sikkert, og de har haft et imponerende run, synes jeg, at Radiohead, altså det er meget få bands, vi taler, der har et run, der er så langt som det, de har, altså sådan, og været mere eller mindre på toppen, ikke, og de har altid sådan, skubbet konvolutten for at oversætte et udtryk, ikke, altså de har altid, altså jeg husker dengang, de lavede In Rainbows, for eksempel, ikke, altså de har altid sådan ligesom haft sådan noget,
altså sådan været helt fremme som et af de rockbands, som folk de lyttede til, og som de altid har haft en eller anden form for nok førerposition, ja, for, en vis del af rockmusikken. Ja, i hvert fald relevans, ikke? Så kan man jo mene om indhold, hvad man vil. Altså, selv er jeg jo fan af de fleste af de plader, der er kommet. Det siger måske næsten sig selv. Men jo, de der nogle overlever, også hvis man sætter dem ind i den der 90'er-kontekst, der er ikke så mange af de gutter der kan følge med mere, og ikke i nogle bands i sådan ens konstellationer. Og så snakker vi nogen, der har haft reunion-turnerer, og så er der lidt lavvand i kassen. Damon Albarn, ikke som solokunstner, kan måske følge med til en vis grad, men her taler vi jo et band, der på en eller anden måde med det samme line-up har genopfundet sig selv på nogle forskellige måder. Ja. Ikke? Det er jo også spændende nok i sig selv at påpege det. Det er jo en stor del af deres appel, tror jeg. Ja. Men jo også noget, de er blevet kritiseret for, hver gang de kommer et nyt album, hvor der så er et nyt udtryk, eller det ikke lyder helt som det gamle, og de der ting. Så de er jo et klasse eksempel på, at det er svært at udvikle sig som en gruppe folk, der gerne vil lave musik sammen, når man ikke har lyst til at blive ved med at lave det samme hver gang. Nej, men det er det der med, at de har formået på en eller anden måde at ændre sig, men så holde ved den fanbase, de har, sådan ligesom på en eller anden underlig måde. Det tror jeg i hvert fald sådan en kerne af det, ikke? De har jo altid haft et stort following. Jeg vil da sige, at jo, der er nok nogle mennesker, der er blevet mere og mere voksne sådan på en eller anden måde i deres musiksmag sammen med dem, hvis man kan sige det på den måde, så er der nogen, der har faldet fra hver gang ved at sige, det her, det var, nu er de Burnt Out, det album, de har udgivet sidst, det lyder ikke nok ligesom det sidste album, som jeg godt kunne lide. Sådan er der jo nok altid nogen, der vil hænge ved. Altså, og hvor nyskabende et band det er, det kan man jo diskutere. Jeg synes, de skubber lidt ved hver plade i hvert fald. Ja. Fra udgivelse til udgivelse, og det er jo det, der gør, at der er noget spændende i dem. Er du stået af på dem nogensinde? Der har været, jeg vil sige, to albums ud af de sidste 6-7 stykker. Jeg tror, vi snakker OK Computer er deres tredje album, hvis man sådan skal placere det der. Så vi har et album, der hedder Pablo Honey, deres første fra 93. Så har vi et fra 95, der hedder The Bends. Ja. Så er vi op ved OK Computer i 97. Og så har vi seks album siden da. Jeg vil sige, det er ikke alle dem, der kommer helt op på siden af der, hvor vi er omkring The Bends og OK Computer. Men flere af dem gør bare med en anderledes lyd og en nyere måde at gøre tingene på, vil jeg sige, i forhold til det. Altså, jeg vil helt klart også fremhæve Kid A, som kommer lige efter. Det er jo så det næste. Ja. Men altså, jeg synes, jeg har et statement. Jeg ved ikke, om det kan være, du giver mig ret i det. Eller ikke giver mig ret i det, men du kan i hvert fald lige forholde dig til det. Hvad hedder det? Jeg synes, at det er på OK Computer, at Radiohead, de laver deres signaturlyd. Jamen, det tror jeg, du har ret i. Altså, der er jo sådan med forskellige bands, at de når jo nok altid til et eller andet punkt, om det så er på grund af salgstal, eller det er fordi, at man er doven, når man sidder og laver musikjournalistik, eller sådan noget, hvor folk siger, det er det her, de handler om, eller det er sådan den målestok, vi tager og arbejder ud fra. Ja. Og det er altid været, siden de ligesom slap ud af at være det her one-hit wonder, som jeg synes, de jo gør meget stærkt med OK Computer, så er det det, der er blevet refereret tilbage til siden, og så bliver deres nye plader målt op mod det. Og det er jo så, kan man sige, måske lidt ærgerligt for dem, i og med, at de gerne vil nogle andre ting, og det er jo måske også noget, der alligevel har skabt et eller andet momentum, at de hele tiden bliver målt op imod det, fordi de har forsøgt sig med nogle nye instrumenter og nogle lidt sådan nye lydbilleder nogle gange, hvor tingene bliver sådan lidt mere mudret og ikke sådan så direkte og ikke så skarpe og klare i lyden, som de er på OK Computer. Det er jo så sådan ligesom et valg, de tager. Man kan jo sige en reaktion mod den succes, som de har med det album. Ja. Man kan sige, OK Computer, den har idderrømme også en god produktion. Altså den måde, den er produceret på. Det er jeg synes det er den sidste plade, de laver, der har en rigtig hvad kalder man sådan en, faktisk en popproduktion på en eller anden måde? Altså sådan, den har den sådan største produktion, og det tror jeg bevidst, de er gået lidt væk fra senere at have den type produktion. Uden at sådan blive lavet som om jeg er mere musikkyndig end jeg er, så er det jo nogle
rock-sange og nogle guitar-drevne sange, hvor der er nogle effekter, og der er nogle forskellige tricks, man hiver op af skuffen, for at få dem til at lyde som mere episke på en eller anden måde. Der er sådan en... Der kommer en meget sådan, højstemt vibe henover det meste af det. Ja. Man har en fornemmelse af, at det er et album, der vil skubbe eller nå mod nogle, hvad skal man sige, har nogle ambitioner lydmæssigt i hvert fald. Og det er jo måske noget, som lyder lidt anderledes med sådan 20 års afstand, eller man godt kan se, at der har været nogen, der også har kunne finde ud af, tag de tricks der og bruge dem på, i den måde, de laver rockmusik på. Det får du sagt på en meget pæn måde. Altså, det er jo sådan et album, som der virkelig er blevet stjålet af med arme og ben. Ja, det synes jeg. Det synes jeg sagtens, man kan sige. Uden at det jo er noget, der egentlig har nogen sådan bestemt genrebetegnelse, så synes jeg godt, man kan sige, at det har dannet skole for rigtig mange rockbands, der kommer i halen på det. Og, ja. Og når jeg nu siger rockband, så snakker vi jo lidt i den der blødere ende, som nok er mest det, der har inspireret, som er noget, der er sådan ret akustisk drevet. Aha. Og der er ret meget sådan følelsespræget selvfølgelig i teksterne. Og i snakker den måde, du om tuderok? Jeg snakker med andre ord om tude. om tude eller klynkerok, ja. er det jo tit blevet betegnet. Ja. Og det er jo lidt sjovt, at det er sådan en genre, hvor man ikke har noget pænt navn, man kan sætte på det, eller som vi sådan er fælles om. Men hvis vi snakker om sådan nogle bands, som altså Coldplay er jo klart det mest kendte i dag. Og for at sige det pænt, så startede de jo lidt deres karriere som Radiohead-imitator, hvor det er nogle elementer, de tager fra det, som er mest noget med den akustiske guitar, og som er noget med følelserne, der bliver udleveret på en eller anden måde. Så det er sådan de elementer i det. Det er ikke så meget som det med det sådan soniske, der når helt op mod skyerne og... Måske forsøger de lidt, det skal jeg ikke kunne sige, der er jeg måske ikke... For lige at slå med den danske vinkel, altså, så er det jo også selvfølgelig Kashmir, ikke? Ja, altså... Kashmir The Good Life er en af de plader, der også er rigtig meget Okay Computer inspireret, vil jeg da klart sige. Det vil jeg helt klart mene, at den er, hvad hedder det... Jamen, det er bare lige for sådan at give et eksempel, altså for lige at illustrerer for lytteren der, hvor stor indflydelse det her album har haft, ikke? Altså det er jo, men det er jo også noget af det der, gør en rockklassiker, ikke? At den går ind på en eller anden måde og danner en eller anden form for skole. Ja, altså på det gode, altså for better og for worse, eller sådan at man har svært ved at bedømme originalproduktet eller originalen med samme sådan objektivitet, hvis det nu findes, altså i dag. Når der er så mange, der er gået ind og lavet noget, der lyder lidt ligesom det. Men på den anden side, synes jeg godt, man kan se, at der er nogle ting i det album, som ikke rigtig har kunne overføres. Og uden at skulle pege på nogle bestemte elementer, så tror jeg, at det er helheden af den måde, som tingene spiller sammen på. At det er eksperimenterende, samtidig med, at det er guitardrevet, og det har et lydbillede, som skylder meget til nogle forskellige sådan, produktionsfiflerier på en eller anden måde, der ligger ned over det. Og så er det teksterne og sådan hele stemningen. Yes. Altså jeg ved ikke, altså det er jo rigtigt, at sådan i sådan nogle rockbands, ikke? Altså så har man tit et tidspunkt, hvor man går det, man kalder prog. Ja. Ligesom tænk Metallica and Justice for eller All. Eller går op i røven på sig selv. Ja, lige præcis, ikke? Altså, og jeg kan, det er sjovt med Radiohead, fordi jeg kan ikke helt finde ud af, om det er her, de gør det, eller om det er på Kid A, de gør det. Ja, men det er jo sådan lidt, de to plader, som måske har været sin side af det der, fordi at Okay Computer blev også kritiseret for ikke at være så direkte, for ikke at have de åbenlyse hitsingler, og sådan, der er jo altid de der historier med, at pladeselskabet kunne ikke se værdien i det nødvendigvis. Det kommer ud alligevel og bliver en kæmpe succes. Ja. Og det har klart nogle af de der prog-elementer, som du snakker om, som handler lidt om, at sangene ikke er så omkvædsdrevne. Præcis. På Kid A er det også noget, der går igen, men der bliver skubbet endnu mere til, hvad skal man sige, lytterens... velvilje, eller den almindelige, den gængse lytters velvilje, at man hiver også nogle effekter ind på vokalen, så det er svært at høre, hvad der bliver sunget, og der kommer nogle skøre instrumenter ind, og der er noget, der er meget basdrevet, så er der noget med nogle horn, så er der noget med stryger, og så er der... Yes.
simpelthen. Helt klart, helt klart. Det er mere, det bliver, jamen det er rigtigt, det bliver mere sådan hen ad vejen på den her plade der, eller på det her tidspunkt i Radioheads karriere, op mod nullerne. Ja. Der bliver det mere sådan sonisk, ikke? Men det er måske mere en proces i virkeligheden, det der med at gå prog, end det er, ja, om det er et album. Fordi Metallica, de gik jo prog, men så gik de tilbage. Ja. Så nogle gange er det også bare en periode, men det er skægt. Altså, det er skægt, ikke? Altså, fordi det sker virkelig med mange bands, og det er ikke kun, altså, ja, det er ikke kun, hvad hedder det, bum bum, det er ikke kun rockmusik. Altså, det, nej, sker også med Kanye West, for eksempel. Nogle gange, der går han også lige prog, ikke, og laver. Men du har måske med nogle bands, hvor det bliver et one-off, og så kan man jo være kynisk og sige, ja, det er fordi, at de lige tager en chance, og så finder de ud af, at det solgte måske ikke lige helt så meget, som det forrige, jeg lavede. Så går jeg tilbage til en eller anden stil, der, ja, er lidt mere velprøvet. Og så har du den anden boldgade, som jeg jo synes Radiohead er i, hvor man fortsætter ud af en tangent og siger, at det bliver vi ved med at prøve, ja, så er det jo ikke fordi, at de helt holder op med at lave sange, hvor der er guitar eller noget akustisk strumming på, eller noget lignende, fordi det kommer de jo lidt mere tilbage til senere, ja, og synes jeg får et godt mix af de der ting, hvor der bliver prøvet lidt noget af, men hvor der også er sådan en bund i noget, de begynder at anerkende lidt igen, at de er et rockband efter et stykke tid. Helt klart. Og noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved Radiohead, som jeg altid har rigtig godt har kunne lide, det er de signaturer, de har i deres lyd. Lidt ligesom, hvis man tager store bands, det er tit bands, der har signaturer i deres lyd. Man kan sige Pink Floyd, der har Roger Waters, mm-hmm, og hvad hedder det? Dave Gilmore's guitarspil. Man kan sige Beatles, der har John Lennons vokal og Paul McCartneys vokal og Ringo Starrs trommespil, Paul McCartneys basspil. Ringo Starrs vokal. Ja, og Ringo Starrs vokal. Og selvfølgelig Harrisons guitarspil, det må man ikke glemme. Nej, der er mange ting. Det er jo, ja, også helt sindssygt, hvad hedder det, originalt. Men altså, der synes jeg virkelig også, man kan fremhæve Radiohead, ikke? Altså Thom Yorke's vokal. Ja, men det er nok specielt, det er nok også og det. Greenwood's guitar. Synes jeg også har sin egen signatur, som, ja, som man kan genkende, og Selways trummer, og det hele, altså det hele, altså ikke at vi skal gå igennem dem, og jeg skal ikke sidde og nævne navnene på nej. Det, gutter, men vi starter jo med at have et band, hvor der egentlig er tre guitarister, og det var måske okay, sådan lige, altså det passede til den æra, til sådan 93, 94, 95, der skulle noget, en masse sådan tung guitarbund på en eller anden måde. Ja. Så ved OK Computer, der går det jo over i, at nogle af dem spiller sådan noget mere atmosfærisk og er lidt i baggrunden. Men der har du ret i, der er sådan en guitarist, der hedder Johnny Greenwood, der skinner igennem på sådan et album som det der. Ja. Så kommer det jo lidt over til ved Kid A, deres næste album, der kommer 3 år senere efter en masse problemer med at indspille det. At der næsten ikke er nogen af dem, der spiller guitar. Så der går vi lidt fra 3 guitarister til 0 guitarister. Og så kan vi sige, så i dag er vi måske tilbage ved en gylden mellemvej, der hedder 1 eller 2 guitarister på et nummer. Ja. Det er måske der, det skal ligge. Ja, ja. Så finder vi en god løsning der. Ja, man kan sige, at guitaren er jo tilbage på det der album, der hedder Hail to the Thief, plejer man at sige. Ikke? Altså, ja. Så vi har jo, hvad hedder det, OK Computer, hvor vi går lidt to the left. Ja. Lidt mere med Kid A, måske lidt mere med Amnesiac, ikke? Altså, hvor man kan sige, at der måske for få catchy sange på Amnesiac i virkeligheden, ikke? Altså sådan i forhold til, hvad godt er for Radiohead album. Ja, lidt kort fortalt. Altså, Kid A og Amnesiac er 2 albums, der er indspillet samtidig, så det til sammen, der er det jo nok 20 sange ud af, hvad de nu har indspillet af skitser og forskellige ting, der ikke er, har klaret cuttet i sådan en svær periode på 2-3 år, hvor de ikke rigtig har kunne finde ud af, hvad det er for et album, de egentlig skulle lave næste gang. Så ender de så med at have de her 2 albums ud af det. Næste gang går de så tilbage til en lidt mere enkel løsning, hvor de indspiller et album på 14 dage i LA, og som er sådan lidt mere... Og det hele. Det hele til The Thief, som jo så har en lidt mere sådan umiddelbar lyd, og ikke sådan holder helt den standard, som de 3-4 foregående album, vil jeg sige, på det tidspunkt egentlig har sat. Så det er ikke en af mine favoritter, hvis vi er der. Nej, heller ikke min. Men jeg tænker, vi laver lige noget sådan top 3 halløj i slutningen. Det kan vi godt. Jeg tænker, vi tager lige et lille break her. Ja. Og så kommer vi tilbage, og så kan vi prøve at gå lidt i dybden med nogle af sangene på OK Computer. More productive. Det var noget af et oplæg. Ja, det gør det. Jamen, tak. Jeg prøver.
Det gør det bestemt. Det er jo nok, hvis vi snakker de mest velkendte numre, så er det jo nok Paranoid Android, Karma Police. Vi er over i en tredje single, der hedder No Surprises, som de fleste nok også kender med sin for den der gennemgående xylofon-lyd og en lidt downtempo-nummer, som flere af dem jo er. Et par ballader, ikke? Jo, det kan man godt sige. Altså man kan sige, at jeg tænker også, at faktisk lige en indskudt bemærkning her, at noget af det, vi snakkede om, ikke? Altså, jeg synes også, den skriver sig ind i det der sådan stadion-rock, den her plade her, måske ufrivilligt. Det gør den jo på nogen måder, og det bliver jo sådan nogle, stadion-rock. Jeg vil nok sige, de bliver jo sådan en rigtig festival-band, sådan en festival stable på en eller anden måde, hvor de bliver store træknummer en masse steder rundt omkring. Og det er måske fordi sådan nogle numre, som vi snakker om her, de gør sig ret godt på det, i det format. Ja. Karma Police er jo stadigvæk sådan en sing-along afslutningsnummer, når de spiller den dag i dag Radiohead. Så der er måske nogle numre, der passer godt der. Ja. Jeg sad selvfølgelig og hørte den, ikke? Og det er lang tid siden, jeg egentlig har hørt det her album. Og altså, jeg tænkte, at wow, altså det er som at komme tilbage i noget meget bekendt. Ja. Og sætte sig ned og høre i den her, det her album. Altså, det er som at, lidt ligesom når man kommer tilbage til det sted, man er opvokset på en eller anden måde. Ikke? Det er lidt den fornemmelse, man kommer nu. Både godt og skidt. Kommer ind på, hvor man er opvokset. Ja, good point. men jeg kan godt se, hvad du mener, og det er jo nok sådan et album, der på sådan en lidt udefinerbar måde har spillet sig ind i nogle folks bevidsthed. Så er nogen, som også nok i en lidt formativ alder, hvor man er begyndt at høre de her ting, og kan genkende meget af det i dag, selvom det er noget, man har lagt lidt til side, og kan godt se, at det bringer nogle følelser frem, og en eller anden stemning, som man har haft, da man har hørt det for mange år siden, og så videre. Ja. Ja, det vil jeg helt sikkert sige. Og selvom det er et måske blev klassificeret som et svært tilgængeligt album, dengang det kom, så har du helt sikkert ret i det her med, at der er en håndfuld sammenhæng. Man kan sige, der er gået hen og blevet en slags klassiker, i hvert fald i live-formatet, og nok også hos de fleste, der sådan er mere generelle rock-fans, eller indie-fans, hvis vi skal sige det sådan. Men det er jo rigtigt, det der, du siger med det formative, ikke? Fordi det er jo også sådan med sådan nogle album som det her, ikke? Altså sådan nogle, det gør jo også, at lytteren, altså at høre sådan et album, det gør jo også lytteren, altså at høre alternative albums, hvis man kan bruge sådan et fæsent udtryk, det gør jo også, at lytteren bliver mere åben over for alternativ musik i det hele taget. Og det er jo den udvikling, jeg har haft, tror jeg, som jeg ikke ved, om du kan genkende. Altså, men altså, sådan et album som det her, det var sådan et album, hvor man så fik lyst til at høre mere underligt musik bagefter, ikke? Og så trak lidt i den retning, og så går man tilbage jo, og så finder man ud af, hvor meget sådan popsensibilitet og så videre der alligevel er på det her album. Det er rigtigt. Det har jeg ikke tænkt over på den måde, men det har du bestemt ret i. Men jeg vil da også sige, at det har åbnet nogle døre for mig i forbindelse med at gå mere tilbage i tid og lytte til nogle ting, som er jo egentlig er mere skramlet og måske mere syret, og også nogle prog-ting, vil jeg sige, som egentlig ikke lyder så meget som OK Computer, men det har jo alligevel åbnet nogle døre på den måde, at man er begyndt at tænke over, at der ligger nogle tråde tilbage til nogle ting, der kunne være spændende og dyrke, som også er sådan fra 60'erne, 70'erne, 80'erne. Ikke? Det synes jeg bestemt. Ja, jamen helt klart. Tal om nogle af sangene, altså jeg kan måske starte med at tage nogle sange, som jeg gerne vil fremhæve, så kan du fremhæve nogle sange bagefter, for eksempel. Altså jeg var overrasket over, hvor fede sådan nogle numre som Airbag og Subterranean, Homesick, Alien og Exit Music og så videre var i den første halvdel af pladen. Ja. Hvor meget jeg synes sådan numre som Airbag, det faktisk, hvad hedder det,
det faktisk rocker. Jamen, der kan jeg kun erklære mig enig. Det er en plade, der starter stærkt ud med det her nummer, der hedder Airbag. Selvom det ikke er en single og ikke et af de mest kendte numre, så sparker de gang i noget med nogle sådan nogle synkoperede, samplede trommer og, ja. Og noget guitar, der ligesom melder, at der er noget i gang på flere planer. Der er en rocket lead guitar, og så er der sådan en lidt mere jangly, eller sådan en, der er lidt mere op i de høje toner. Ja. Der er nogle forskellige ting i gang. De kunne til at have det der lærede guitar-lyd, der. Jeg ved ikke, om det er Johnny ja. Greenwood, ikke? Altså, men han har sådan en fed måde at lære sin guitar på. Der er i hvert fald flere ting, der foregår, og det siger jo nok også noget om album generelt, som er, at det, der er lidt til enhver smag på en gang, på den måde, at der er noget guitar, der er lidt distortet, og så er der noget, der spiller på sådan en lidt pænere ja. Måde, ikke? Som ligger oven i hinanden. Ja. Det giver sådan en speciel lyd, synes jeg. Ja, og så sådan et Exit Music for a Film, det er nok gået hen og blevet min favorit, i hvert fald her, den her omgang med, ja. Med albumet. Det synes jeg virkelig, virkelig er fedt. Altså, det er sådan et nummer, der har sådan en rigtig, rigtig fed progression. Og det synes jeg også, Radiohead er kendt for, at have de der sådan progressioner i numrene, hvor nummeret starter et sted, og så slutter det, så bygger det op. Ja. Og slutter et helt andet sted. Det er jo egentlig et akustisk nummer, hvor der også kommer sådan en akustisk guitar, og der kommer en masse støj ind og undervejs. Ja, sådan starter det. Og det ender med sådan en meget, igen sådan lidt højdragende afslutning, med en meget sådan dystert budskab, og sådan er det jo med mange af dem, at det er lidt sådan en, man kan kalde det en spiral nedad eller opad. Det er et nummer, der går fra A til hen til Q eller sådan noget på et par minutter. Der sker det, der er progget jo her, det er jo, det ikke går tilbage til A. Ja. Ikke? Altså, det er det, der er sådan prog-rock elementet i det, hvis man kan sige det. Jamen, det er du faktisk ret i. Det er egentlig et gennemgående mønster, ikke? Altså, bare tage Paranoid Android, ikke? Altså, det er jo sådan lidt det, man... Det er sådan lidt skoleeksemplet. Det er jo sådan et nummer, der er delt op i to eller tre forskellige, eller tre eller fire forskellige dele, ikke? Det er nok i virkeligheden det mest prog har på, ikke? Altså, hvis man følger det spor. Ja, altså, hver for sig er de enkelte elementer jo igen sådan, måske ikke, det er jo ikke, det er ikke rocket science, men når man sådan bringer det sammen, så giver det noget bestemt. Ja. Så det er det mest oplagte af sådan et nummer, ligesom vi snakker sådan noget... tit så den der åbenlyse sammenligning, sådan noget Bohemian Rhapsody og sådan noget, hvor der er flere movements i samme nummer. Det er der heldigvis ikke sådan så meget af på resten af pladen, vil jeg sige. Det kunne også godt gå hen og blive for meget. Ja. Men det er nogle numre, der jo egentlig ikke sådan er super, super lange, og de er jo sådan ret stramt skåret til, men får sådan et episk... udtryk på ret kort tid, bare på en 3-4 minutter, der vil jeg sige sådan et nummer som Lucky, der kommer senere hen på pladen, opnår jo virkelig en masse med to vers, to omkvæde, og så en sådan udsyret outro på en eller anden måde. Sådan er der flere numre, der kører. Det er sådan et format, de holder sig til nogle flere forskellige steder. Hvad er dit favoritnummer derpå? Jamen der vil jeg sige sådan ved genlyt, der er det nok sådan lidt som Lucky, der er vi henne på nummer 11 på pladen, og det er igen fordi det er så stramt, men alligevel siger noget kerne, hvad skal man sige, det er kernen af, hvad Radiohead er for et band, hvad det er de kan og hvad de laver på det her tidspunkt. Jeg synes også det peger lidt fremad i tiden. Der er nogle guitar, der fungerer på forskellige måder, der er noget... en slags solo, der bliver spillet som outro, som bliver det på en sådan lidt skæv måde. De har måske nogle, man kan sige, måske er det lidt af nødvendighed tit, så ved de måske ikke lige, hvordan det er, at de her sange, de egentlig skal rappes op og færdiggøres, men så finder de nogle spændende løsninger på det alligevel. Ja. Det kan jeg godt lide. Andre har man jo hørt så meget, at det kan være svært at vurdere dem i dag sådan fra nogen som helst form for distance, vil jeg sige, men der er vi jo altså en Airbag og Lucky og flere af de numre, synes jeg stadigvæk lyder sådan rimelig friske i dag på den måde. Ja, jamen det synes jeg også. Jeg synes helt sikkert, at der er noget at komme efter stadigvæk også. Altså, jeg synes også, den er et genlyt værd en gang imellem, altså sådan at tage frem, og så er det jo en, altså
Nu har du været til mange Radiohead-koncerter. Nej, jeg har været til en sammen med dig, og jeg har været til to uden dig. Ja. så mange, tre mange. Ja, det kan man godt sige. Ja, mange flere end Mike. Altså jo, over dobbelt så mange som mig. Ja, og mere end dobbelt så mange som Nicolai Friis. Det er rigtigt. Og det er jo der, altså det er jo, jeg tænker sådan, ud over når man er til koncert med dem, altså så vil jeg jo ikke kunne finde på at sætte Karma Police og Paranoid Android på. Jeg mener, jeg var meget fuld. You guys want to spend $2,000 on fireworks, and I want to see some fucking fireworks. Come on! All right, everybody, fuck it. We're gonna get drunk. We're gonna stone airs tonight. And I plan on getting drunk as fuck tonight. Det vil jeg heller ikke. Det er noget der er for gennemspillet også i radiosammenhæng og alle mulige andre sammenhæng. Det er svært at lytte til i dag. Sådan er det jo med mange af de der ting. Ja. Noget af det simpelthen bliver for gennemknippet, for at bruge et godt gammeldags udtryk. Det er ligesom, jeg har også svært ved at høre, der er mange Bob Marley-numre, jeg har svært ved at høre. Bestemt. Men så kan man jo sige med den her plade, så kan man skippe over et par af dem, og så sige, at det er en stram, fed plade på en 9-10 nummer, vi har med at gøre her. Ja. Det er det jo. Det er faktisk en ret lang plade. Det er ikke et dobbeltalbum, vi har med at gøre, men 12 nummer en vis længde, og så er vi jo oppe på en solid, rimelig lang plade alligevel. Altså, jeg har noteret længden ned, og den er 53 minutter. Ja. Og 21 sekunder. Okay. Kæft, jeg er tjekket. Det må man sige. Men hvis vi skal hen mod det her med, at der er genudgivelse, ikke, som vi taler lidt om, så er det jo så er vi jo over i sådan en dobbelt LP, hvis jeg ikke tager helt fejl. Der er nogle nye numre på. Der er nogle nye numre på. Der er faktisk tre. Der er faktisk tre. Der står her tre tykke, tunge, 180 grams sorte 12-tommers vinyler. Det er jo god stil. Så er det jo også sådan en for finesmækkerne, fordi så er der jo, så er der jo også så er der god lyd på, og de har selvfølgelig så har de spredt numrene over lidt mere plads end... og så videre, ikke? Altså, det er jo en god ting. Det er jo nok også derfor, den er lidt pricey, siger du jo. Jeg vil sige, nu sidder vi jo og taler om et album, i hvert fald hvad angår genangivelsen, som jeg ikke selv... Nu går vi lidt mere over og taler om produktet, ja. Ja, men bare... Men det er cool. Jeg mener, vi taler om en plade, som jeg ikke selv har anskaffet mig. Nå, okay, klart. Så der taler vi 100 pund, kan jeg se herinde på hjemmesiden, $130, 120 euro. Og der synes jeg nok, jeg har ejet de her numre i forskellige udgaver før. Der har været noget internet, hvor man har kunne finde resten, og det er jo heldigt, at tingene fungerer på den måde. Så vi taler, hvad jeg kan se her, 11 ekstra numre. Det var sgu da meget, faktisk. Der er en håndfuld, hvis ikke 7 eller 8, som er ret sådan velkendte, som har været i forskellige andre genudgivelser og samlet på nogle EP'er og sådan forskellige. Så de sådan, dem behøver man jo ikke tale så meget om. Dem kan man finde. Jeg kunne godt tænke mig faktisk at høre, om der er noget guld. Men det er bare for at sige, at det er faktisk det, der sådan er det helt nye. Ja? Det er tre nye numre, okay, som man kan sige er nye på den måde, at de er udgivet for første gang. De er indspillet oprindeligt der i perioden frem mod de sessioner, der sådan resulterer i OK Computer, ja, men de er kun kendt fra sådan live udgaver. Okay. Så det er første sådan studie udgaver, der er de her numre. Og de er kommet hver især sådan lidt single-agtige ud med videoer tilhørende hver af dem. Det er tre numre, der hedder I Promise, så det hedder Man of War og et der hedder Lift. Okay. Så de er sådan helt tilbage fra 96 har de sådan været spillet live de her ting. Så der er vi godt tilbage i tiden. Jeg vil sige, at de er kommet i sådan nogle ret godt velpolerede udgaver. Ja. Man har lidt svært ved helt at bedømme, hvad der er indspillet oprindeligt i den periode, og hvad der sådan lidt er puttet på senere. Det har jeg i hvert fald. Det er der nok nogen, der ved mere om. Det kan man nok grave sig frem til noget om på internettet. Men der er i hvert fald tre sådan ret numre, der lyder ret færdige, men er i den der... hvad skal man sige, samme lydbillede, som vi har resten af albumet der. Ja, ja, okay. Der vil jeg sige om dem, bare helt kort og generelt, de er rigtig fine og et lyt værd, men her 20 år senere er det måske noget, hvor man tænker, at det kunne sgu være spændende, hvis de lige var kommet 20 år tidligere. Det er ikke noget, der rykker ved nogens opfattelse af Radiohead som band, tror jeg. Nej. Vi er ikke ude i noget helt... Det er ikke klassikere. Det kunne de måske godt gøre sig fortjent til et par af dem. Den
den titel. Noget du vil fremhæve? Ja, men jeg vil sige, man de alle tre et lyt værd. Sådan et nummer der hedder Man of War har været sådan en helt stor publikums favorit siden slut 90'erne. Okay. Og spillede sådan live sporadisk nogle gange. Så det er måske under, allerede en klassiker. Nogle gange under et navn der hedder Big Boots. Okay. Er også kendt som, hvis man graver nogle gamle setlister og ikke lige kan finde ud af det, så kan det være den fremgående Big Boots. Napster eller hvad det nu hedder i dag. Men der vil jeg sige, at de der liveudgaver, der er tilbage fra dengang, de kan faktisk være lidt mere spændende at gå tilbage og tjekke ud. Er de blevet indspillet igen? Så synes jeg, at du snakkede lidt om. Nej, men det jeg ikke helt kan finde ud af, hvor meget der er nyt og hvor meget der er gammelt i de numre. Jeg vil sige, de holder sig ret godt til den lyd, og jeg tror, det meste er fra indspillingen dengang. Jeg tror, der er blevet pusset lidt på dem, sådan hister her. Okay, tror du bare, det er i forbindelse med masteren? Altså, at de bare røget med i masteren, eller hvad tror du? Det skal jeg ikke kunne sige. Nej. Men jeg vil sige, at sådan lige helt kort, der er en, live dokumentar fra den periode, hvor Radiohead de turnerer med det her album, der hedder Meeting People is Easy, hvor flere af de her numre, i hvert fald den, der hedder Big Boots eller Man of War, hvor man også ser dem under sådan et forsøg på at indspille den. Spændende. Så det er noget, der sådan er måske noget, der er ved at gå tilbage til. Den har jeg ikke set, den tror jeg vil tjekke ud. Hvis man er interesseret i det. Det er sådan en meget dyster live-dokumentar, hvor man også ser dem lidt i studiet og lidt være sådan miserable rundt omkring, og hvor de giver radiointerviews og sådan forskelligt. Det er meget skægt. Det er sådan et ret godt snapshot af Radiohead i den periode, tror jeg. Men der får man også en del af de her OK Computer outtakes serveret i sådan forskellige live former og sådan noget. Så det kan også være noget der er værd. Ja. Okay. Den her? Ja. Ah, men det vil jeg sige, det har jeg jo allerede på sin vis fravalgt. Den blev genudgivet her i sommer, der sagde jeg, at den prislap, den hopper du over. Den er lidt for stor. Men der var som sagt de her ekstra numre, så var det ikke helt... Hvad koster den? Vi er på 100 engelske pund. Okay, det var alligevel noget. Men der er, det, der er sjovt ved det, det er, at der er sådan et, ud over de her 11 numre, vi snakker om, der er et kassettebånd med. Okay. Med forskellige andre outtakes, og igen noget, som man kan finde på nettet. Ikke så overraskende, at der er nogen, der har valgt at uploade det der, men det er meningen, det skal være sådan et hvidt kassettebånd, der hører med den her genudgivelse, et C90-bånd, som man så kan lytte til med forskellige ekstra ting, som er sådan demoer, ufærdige udgaver af forskellige numre. Okay. Det synes jeg også er et lyt værd. Der får man sådan en idé om, at der har også været noget, der har heddet et tidspunkt, hvor det her album kunne have gået i en lidt skæv eller kedeligere retning. Sådan er det jo tit med sådan ting. Og hvor meget produktionen sådan har betydet for den her helhed, der er i det. Det er helt sikkert værd at lytte til også, synes jeg. Jeg tænker, at vi lige skal have vi skal have vores top 3'er nu over Radiohead albums. Ja, okay. Så lytteren har lidt at gå med. Ja. Jeg tænker, vi rundede det her. Og jeg tænker, at vi kan vel begge to godt anbefale folk at lytte til OK Computer. Altså, ja, hvis man ikke har gjort det nu, så giv det lige et forsøg. Ja, så giv det et shot, ikke? Nu er Billy Brown, the smoothest, coolest guy in town. The chicks all seem to dig his jive. Hey, tell us, Bill, how can we arrive? It's easy, Jack. Og jeg skal lave min top 3 nu her. Ja. Og jeg synes, det har været ret svært, det har været ret svært med rækkefølgen, vil jeg sige. Det har ikke været svært, hvad for nogle albums det skulle være. Det har faktisk været meget let, hvad for nogle albums det skulle være. Det er OK Computer, Kid A og In Rainbows, som jeg har. Og jeg prøver lige at lave en rækkefølge og argumentere lidt. Godt. Hvis det er okay. Selvfølgelig. Altså, jeg synes, In Rainbows, det er jeg tror, jeg synes, det er, hvad hedder det... De bedste sange samlet set. Ja. Dem finder man på In Rainbows, synes jeg. Den er så, 10 år ældre præcis, så den en OK Computer. Yngre, ja.
Nej, altså en Rainbows yngre, ja, sorry, ja, men ja. Ja, den er yngre. Ja. og hvad hedder det? OK Computer er den bedst, hvad hedder det? Den bedst lydende, den bedst producerede, tror jeg. Ja. Og det er den største sådan fornøjelse for ørerne. Og jeg tror Kid A er den med flest højdepunkter. Ja. Og den mest interessante. Ja. Det er min. Det er et spændende udgangspunkt. Det tror jeg ikke vi kan få så. Det er en delt tredjeplads eller førsteplads. Så hvis vi tager 1 2 3 hos dig, var det så hvad sagde du fra 1'eren af? Altså jeg kunne ikke rigtig finde ud af hvor jeg skulle placere dem. Nej. Men altså In Rainbows, de bedste sange samlet set, OK Computer den rareste at lytte til, bedste produktion, ja. KDA's største højdepunkter, mest interessant. Så en sammenrådet top 3 eller sådan en del tredjeplads eller en del førsteplads, ikke? Okay, nej, men så er jeg med. Ja. Men der kan jeg godt være med. Jeg tror, den rækkefølge, du nævnte dem i først, er også der, jeg vil placere dem, og det vil nok sige In Rainbows, det her album fra 2007 på en tredjeplads, så tror jeg, vi har en Kid A, som det mere sådan eksperimenterende indspark på andenpladsen, og så synes jeg lidt kedeligt, at vi skal sætte OK Computer i toppen. Ja. Og det her med vellyd, jo, altså det vil jeg sige, det finder man jo sådan set på dem alle sammen. Ja, ja. På forskellige måder bare. Ja, enig. In Rainbows er jo en god kombi af nogle forskellige stile, som de sådan har bevæget sig i, men nogle meget tilgængelige sange egentlig, og en rigtig fed lyd generelt. Kid A, det er mere eksperimenterende, som sådan stikker sonisk i flere forskellige retninger, og OK Computer, den her sådan lidt mere stramt lydende, og hvad skal man kalde det, en klassisk Radiohead lyd. Ja, jamen det var, jeg tror faktisk, det vi er sæt med tæt på hinanden her, ja. Fordi det var egentlig også det, jeg mente dengang, ja. jeg sagde, at OK Computer var den bedst lydende. Ja. Ja, og så, der kan vi hurtigt blive enige, så. Ja, der var vi meget enige. Ja. Hvad så kan det, man det, sige? Det synes jeg er de tre albums, man skal lytte til, hvis man ikke har hørt det her før. Og der hvor det album, man mindst vil have med på en øde ø, altså der vil jeg sige, altså det dårligste med andre ord, der vil jeg sige The King of Limbs, tror jeg. Nå, ja, okay, ja. Det ved jeg ikke. Det var sådan et album, som jeg ikke rigtig. Det var sjovt. Det var sådan et album. Det var sådan et, jeg overhovedet ikke kunne blive fanget ind i. Og jeg synes det var en kæmpe skuffelse i forhold til In Rainbows. Ja, jamen jeg er ikke helt uenig. Jeg synes der er nogle svære valg dernede i bunden af listen, hvis vi taler 9 albums i alt, så har vi jo en top 3, og vi har en midtertræer og en bundtræer. Og nede i den bundtræer, der vil jeg nok sige, at vi finder The King of Limbs, som du siger, fra 2011, mener jeg. Ja. Så har vi deres første forsøg ude i albumgenren, Pablo Honey fra den havde helt glemt. 1993. Og så har vi måske Hail to the Thief, også før nævnt som et lidt ikke helt så spændende indslag i kataloget. Ja. Så der vil jeg sige, der er vi dernede. Og så har vi også en god solid, så har vi tre gode albums i midten, som så må være Amnesiac, The Bends og deres nyeste, Moon-Shaped Pool. Ja, den er faktisk meget god. Så de er også værd at lytte til, hvis man skal bevæge sig ned under top 3. Altså jeg vil sige, hvis jeg har lige en kommentar til dit, jeg synes, hvis man skulle tage et album og sætte på, ikke, så kunne jeg faktisk godt finde på at sætte Pablo Honey på. Ja. Og tjekke det ud en gang imellem. Ja. Men jeg kunne simpelthen ikke, jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at sætte King of Limbs på. Nu kommer jeg næsten til at fortryde. Den har jeg også nogle gode ting. Men det er måske sådan et, hvor man lige skal give et par år. Jeg kan huske, de fuckede rundt med sådan noget two-step og sådan noget, på sådan nogle britiske genre. Det er rigtigt. Der er noget, den har nok skulle have lov til at marinere lidt. Nu har den fået 6 år. Ja, det måske er den ved at være bedre end den kom. Det kan være, at jeg skulle prøve at finde den frem igen, så trods alt, jeg har sagt, at jeg aldrig vil gøre det. Den ligger ikke helt i bund for mig, jeg vil sige det på den måde. Nej, men jeg er heller aldrig for fin til at have taget fejl. Nej, men sådan er
Det er jo det. Det er jo også det, der er med at lytte, kan man sige, til musik nu kontra OK Computer, ikke? Fordi dengang OK Computer kom ud i 97, der var man jo tvunget, fordi man havde brugt sin surt optjente penge på den, der var man jo tvunget til at lære alle sangene udenad, ikke? Altså. Ja, og det er jo også det der er lidt ærgerligt, ikke? Det er jo en lidt fortærsket pointe, men måske at man ikke giver musikken samme opmærksomhed i dag, ikke? Og det, der kommer så meget, ikke? Og den er så tilgængelig på alle mulige måder for en hele tiden, at man har alt musik tilgængeligt nu. Den her gang, der havde man kun det musik, man selv har valgt at bruge sin surt optjente lommepenge på til rådighed, dengang OK Computer kom. Det var en både en sådan følelsesmæssigt og identitetsmæssig og økonomisk investering. Der var sådan lidt mere, ikke? Men man ville fandme også godt kunne lide de albums, man købte dengang. Ja. Man gav dem lige en chance, fordi at 150 kroner, det var mange penge. Og sådan, lige præcis, tiden, jo. Lige præcis, ja. Så det er jo også, altså det er jo spændende. Det er jo spændende sådan noget med albums, som jeg synes, vi skal runde den her diskussion af med, ikke? Altså det her med, hvordan vores måde at tilgå albummediet måske er transformeret over til at blive noget helt andet, hvor man da kan stille spørgsmålstegn ved, om albummediet overhovedet er relevant længere. Ja. Eller om det overhovedet er relevant for et band eller en kunstner at udgive et album, når man egentlig bare kan udgive sange. Ja, men det spørgsmål tror jeg også, jo hurtigere upload og download hastigheder vi begynder at arbejde med fra starten af nullerne, ikke, begynder at stille sig selv, og der er Radiohead jo også et af de bands, der sådan siger, behøver vi det her store arbejde på flere år for at lave det her helstøbte mesterværk, eller kan vi bare drysse lidt hister her? Og ja. Den tilgang er der jo mange, der begynder at tage til sig, ikke nødvendigvis inspireret af dem, men inspireret af, at det kan lade sig gøre, og de har et following, som ikke kun køber albums, men som også tjekker, hvad der sker på hjørner af nettet, ikke? Og hvad der kommer. Det er nemlig rigtigt, og det er nemlig noget af det, Radiohead kan, som er et band med et following, ikke? Men altså nu til dags, der handler det jo om for de der kunstnere og bands om ikke at blive glemt. Og der kan jeg jo sagtens se en logik i, at så kan det jo langt bedre betale sig at udgive en række singler hele tiden, fordi så kommer man hele tiden med noget nyt, siger, hey, her er vi, i forhold til at gå 3 år i hi, eller hvad det tager, og lave et helt støbt album. Bestemt. Men det er jo også det, der gør det svært at sige, nu ved jeg, at I har det her indslag, hvor I taler om klassiske albums. Ja. Og der er det jo svært at sige, at vi har noget, der hedder et album i dag, der er det samme, som det var i 60'erne, 70'erne, 80'erne, 90'erne. Og rigtig stille de ting op mod hinanden, fordi at man har en anden måde at udgive det på, som er, at det, man kan lade det drysse hen ad vejen, og så er det jo måske med den diskussion i mente lidt svært i dag rigtigt at tale klassikere, altså sådan store værker, der sådan er sammenhængende numre, ikke? At der er mange kunstnere, der bare er dygtige til det med singler og enkelt numre, og sådan er det jo. Altså sådan lidt sat på spidsen, ikke? Og måske ignorant sagt, vil nogen mene, ikke? Altså, så er det jo faktisk sjældent, der kommer sådan et stort debutalbum, som virkelig er et album, altså som er et helt støbt album ud. Det plejer jo at være noget, man laver senere, sådan lidt ligesom når man har opbygget det, ikke? Altså, der kan man sige, der findes jo heldigvis stadigvæk folk, der tager albumkunsten seriøst. Altså, jeg vil meget gerne fremhæve Kendrick Lamar især af det musik, jeg lytter til. Nu ved jeg godt, nu går vi musikalsk over i en helt anden genre, ikke? Nej, men altså, han laver jo altid konceptalbums stadig, ikke? Og det holder jo. Men det er jo svært at gøre, tænker jeg, for en ny kunstner. Ja. Men det er en anden model at være musiker på den måde, at vi kunne se tilbage, hvis vi snakker tilbage i 90'erne, så var det en sådan konkret, igen, sådan økonomisk investering fra pladeselskabets side, hvor man sagde sådan, okay, hvis I er et rockband, så er jeres første plade, den behøver ikke sælge super meget. Jeres andet, den skal helst sælge lidt mere. Så jeres tredje, der skal I fandme have nogle skiver over disken, ikke? Og så havde man ligesom den der opbygning. I dag kan man ligesom sige, vi starter langsomt ud, og så ser vi, hvor det her bærer hen. Der lader man jo også kunstneren, skal man sige, bære en meget større del af den byrde, som det er at promovere sig selv og få deres navn derud, og opbygge et following, der gør, at man kan lave musikken på den her måde. Ja, det at give en kunstner den tålmodighed, det vil være fuldstændig uhørt i dag, ikke? Altså, og plus, altså man kan, altså som kunstner kan man jo ikke nu til dags blive 3 år væk fra den offentlige bevågenhed, ikke? Altså,
Med mindre man er en stor kunstner som Radiohead, der har et kæmpestort following, og allerede har opbygget en loyal fanbase, ikke? Yeah. Det kan man jo også argumentere for. Det havde Kendrick Lamar jo også gjort, inden at han begyndte at lave de tre seneste albums, han har lavet, ikke? Det er måske mere organisk, hvis vi sådan taler os frem mod en eller anden pointe, at der er mange, der starter med at være hobbymusikere i dag, og så er der selvfølgelig med passion, ikke? Og så er der en mindre mængde, der bliver stjerner og hitter med det, de laver. Ja. Men starter på et mere demokratisk sted, kan man sige, hvor det ikke er et pladselskab, der har plukket og sagt, det er det her, der er fremtiden inden for whatever. Og så giver det jo nogle udfordringer, selvfølgelig, at man ikke har den der opbakning til at starte med, at man selv skal sparke sig i gang, ikke? Men det, der kommer ud af det i sidste ende, er jo ikke værre af den grund. Nej. Og det er jo sådan lidt de negative ting ved det, altså, fordi jeg ville sgu da blive ked af, hvis albumformatet det røg ud, ikke? Fordi det er den måde, jeg er vant til at lytte til musik, og jeg synes altså, at album, det kan noget. Sådan et helt støbt album, det kan et eller andet. Så jeg har aldrig været sådan en, hvad hedder det, en der har lyttet meget til singler. På den måde, altså jeg er mere, altså jeg vil hellere have det der store chunk, som jeg kan dykke ned i. Ja. Og hvor der også sker ting på, altså hvor der også er koncepter, der kan gå på tværs af numrene og så videre, fordi det mister man jo også helt, at der kan ske noget på et album, at der kan være en udvikling, man kan arbejde med sådan en lang sindstilstand, eller sådan at manipulere på et album, og det er noget af det, som kommer til at mangle, tror jeg, for mig. Men det har du ret i, det har du ret i. Noget andet så til gengæld, der er mere positivt i forhold til, som vi snakkede om, det er jo det her med, at når man snakker sådan nogle klassikere som OK Computer, ikke, altså, så snakker man tit også, altså den kort, så snakker man også tit rockisme. Ja. Og det synes jeg heldigvis, altså ligesom tema i for, eller som hvad kan man sige, som betegnende for den store musikpresse, så er det heldigvis via de nye medier og så videre ved at være lidt på vej ud, synes jeg. Der er kommet lidt flere sådan stemmer. Og der er kommet selvfølgelig på grund af den tid, der er gået, altså, så er der kommet lidt mere sådan en udskiftning i meningsdannerne på musikområdet, ikke? Jamen min holdning til det der er jo nok, at når man taler om klassiske albums, så er det på en eller anden måde så forbundet med den her rockgenre. Ja. Så kan du måske sige, at det er noget, som hip-hop-heads, eller hvad det nu kunne være, har gået ind og overtaget, og så kan man også snakke om, hvad er der virkelig sådan banebrydende inden for den genre. Men det er lidt svært at kombinere de to ting. Tit, når man læser rockblade, og altså, de fleste musikjournalister er jo stadigvæk på en eller anden måde rockjournalister, og der er det jo den genre, der bliver prioriteret. Ja. Så det er lidt tit æbler og pærer og bananer, ikke? At vi taler, vi er enige om, at OK Computer måske er et af de her store album, så har vi nogle Beatles og nogle Stones og alle de her dinosaurer inden for en eller anden rockgenre. Men giver det mening at begynde at sige, så putter vi noget hiphop ind på den liste, så putter vi noget jazz eller noget elektronisk, eller hvad det nu kunne være, eller et Beyoncé-album. Hvor hører det så til i den der Beatles, Stones kanon, ikke? Det er sgu lidt svært. Så jo, det er fint, at der er den der mangfoldighed, men på en eller anden måde, så tingene bliver også lidt en rodebutik. Sådan det er måske. Det bliver lidt en rodebutik. Det er måske godt også, eller det er måske dårligt også, hedder det. Det kan også godt være en dårlig ting. Men jeg tænker at det handler selvfølgelig også om generationsskiftet, ikke? Ja. Altså fordi de rockjournalister der voksede op med Stones og Beatles og så videre, ikke? Altså de er ved at nå pensionsalderen nu, og mange af dem er nået pensionsalderen. Jo, bestemt. Og der er jo en masse nye, der er kommet til, kan man sige, ikke? Ja. Så jeg tænker, det er jo måske en naturlig nok progression, at mange af de nye, der er kommet til, de er jo også vokset op med rigtig meget hiphop. Mange af dem. Og hiphop, det er jo sådan den dominerende genre. Så kan vi godt blive enige om, at det er noget, at det er godt at få nogle andre genre med ind i de her diskussioner om, hvad er det, der er fedt inden for albummediet, ikke? Ja, hvad udgør en klassiker, ikke? Altså, det er jo det, ikke? Altså, det er jo fedt, at det er åbnet op for, at man kan
snak om, at andet end lige rockmusik kan være en klassiker. Men det siger måske noget om, at det altid har været lidt en svaghed i det her sådan kanonbegreb også. Ja, yeah, altså når, at det man, gør det. At man tager, du tager en masse folk, der vil noget forskelligt med deres kunst eller underholdning, eller hvad vi nu kalder det, og så smækker det mine kasser sammen, og så siger, at det her, det, der skal have en eller anden sammenhæng i det her. Så det er jo det, der er svært ved at lave lister og ved at lave top 10 og ved at sige, det er det her, du skal lytte til. Det kommer sgu meget ind på, hvor man kommer fra, hvad ens udgangspunkt. Ja, lige præcis. Lige præcis. Ja, Friis, han har været nødt til at smutte. Han skulle hjem og ordne nogle ting. Og hermed så slutter podcasten også. Jeg synes, det var en virkelig interessant diskussion, som vi fik. Og Friis, han bad mig om at hilse alle dem, der var med mange gange. Det er sådan, at i næste afsnit af hele spektret, der kommer Emil tilbage. Og hvad vi skal snakke om, ligger ikke helt fast. Kun en af tingene, vi skal snakke om, og det er, at vi skal snakke om en masse 2D-platformer, altså så vi skal simpelthen snakke gaming igen. Sidst der kom en del ind på gaming og Nintendo, da vi snakkede om Castlevania-serien på Netflix, og det fortsætter vi med. Det er sådan, at jeg siden sidst har erhvervet mig hele to nye spændende 2D-platformstitler, og det er Cuphead til Xbox One og Microsoft, og så er det det nye Metroid, der er et remake af Metroid 2, til Game Boy, der hedder Metroid Samus Returns, som jeg har købt til Nintendo 3DS, og som jeg har spillet en hel del. Så det skal vi dykke ned i næste gang, og vi skal selvfølgelig have en masse udblik til gamle spil, og vi skal snakke lidt Nintendo igen. Så jeg håber meget, at I vil lytte med. Det har været en stor fornøjelse. Vi kan som sagt findes på YouTube, på Facebook, søg hele spektret. Vi kan findes på iTunes, vi kan findes på Google Play og en masse andre steder. Så tak fordi I lyttede med, og vi ses næste gang. Hej hej. I wash my hands in the water of the toilet. I wash my hands in the beauty of your tears. And every time I see you smile, I feel like drowning in the Nile. I break my feet on the pathway to forgiveness. I break my feet on the beauty of your stairs. And every step I try to take, I realize it's all a fake.